befinder os på Olsrodevej, på vej ud af Olsrode mod øst, og formålet med de her videoklip, det er simpelthen at vise, hvordan man kommer ned til Olsrode Strand. Men altså, man kører gennem Olsrode og ud af den østlige ende af byen. Og så lige heroppe, på 100 meter udenfor, der kommer en vej til venstre, som man så drejer til venstre af, hvis man vil ned til Olsrode Strand for at fiske. Og det er et af de få steder på en lang 20 km kyststrækning, hvor man kan komme ned til den her kyst, som blandt andet er rigtig god til at fiske fra. Nu fortsætter vi ned ad den her vej, og så tænder jeg kameraet igen, når vi kommer til den næste sving. Nu har vi kørt omkring 2 km ned mod havet, mod øst fra Olsrode. Og der kommer så en slags T-vej hernede, hvor det er forbudt at køre til venstre, men hvor man godt må køre til højre. Det er faktisk tid her, men altså man følger bare svinget rundt, og så går den her lille asfalt over en asfaltvej over en grusvej. Den skal vi så fortsætte af et stykke tid. Og når vi så kører til cirka 1,5 km, så kan man se, at der er sådan et skovstræk her på den her grusvej. Vi befinder os i marts 2013, omkring den 2. eller 3. marts, hvor det hele er lidt smat, fordi der er frosset jorden med mudder ovenpå. Men det er en grusvej, der er huller i, så man skal køre stille og roligt. Og så tricket det er så at finde den rigtige lille nedkørsel, og den kommer altså her. Og hvis man har noget, der hedder en fin bil, der ikke må køre på grusvej, så det her en ekstremt dårlig idé, fordi at det bliver ikke bedre, når vi kommer herned. Men det her, det er så vejen ned til havet, hvor der er de her 200-300 meter måske, kan man på billederne skimme det havet herude. Og ned i enden dernede, der er en lille parkeringsplads, hvor lystfiskere, der kender den her vej, smutter ned kan fiske ind mod Grenaa i retning mod Havknude, hvor som skulle være rigtig godt havørsted, men i og for sig også i den anden retning ned mod syd, hvor der er god varieret bund, og hvor der også er fint fiskevand. Det sidste stykke har jeg så valgt at gå, fordi jeg ikke vil have min bil ud i det her, men som det formentlig fremgår, så kan man se, at der står nogle almindelige personbiler hernede, som har våget at køre igennem det her. Og der hvor den store vandpyt er, så plejer man faktisk at parkere. Men folk har så lige kørt den tand længere op på stranden. Der står jo så fire biler her, og de mennesker, der står her, det er lystfiskere, der er ude at se, om de kan fange sig en havørred. Det er det dejlige, dejlige vejr. Og det er så et af de mere skjulte fiskesteder fra Olsrode og så ned. Og der er en rigtig fin tur ud mod nord. Det hedder Havknude, ligger derude, den spids man ser derude. Der er fint at fiske, der er en 2-3 km derude, og der er fint at fiske derude, og der er fint at fiske på vejen ude. Og også meget interessant og spændende at fiske den modsatte vej. Og som man kan se, i langt fra overrand, det her det er en søndag, hvor vejret er perfekt, dejlig sol. Der er fire biler med fire hold fisker, eller fire fisker på en strækning på 10-15 km. Ind til det næste sted, man kan holde sig. På den måde er der nogle fantastiske muligheder for at komme ud og være i kontakt med noget natur, som der er meget få mennesker, der egentlig bruger. Det havørredvand, og et par steder derude er der også nogle steder, der er notorisk gode til
til, til skrubber. Og vi øver det også for folk, der svømmedykker. Altså snorkeludstyr, svømmebriller, snorkel, svømmefødder, fin, fin vand. Om foråret, der er jeg tit herude og fange hornfisk, som andre lystfisker, men aldrig nogensinde noget, der ligner overrendt, selvom det er et af Djurslands rigtig fine steder at fange fisk. 7 kilometer længere op, så kommer Grenaa by, og en 4 kilometer længere op har vi Grenaa strand, hvor den her meget øde stenkyst går over i en fin badestrand, der strækker sig en 2-3 kilometer op mod byen, op mod Grenaa havn.